kan godt lide at være her, når solen den skinner, og bladerne de visker måske. Måske er det i virkeligheden det, de gør. Visker om alt muligt, jeg aldrig vil kunne forstå, eller vi aldrig vil kunne forstå. Det er faktisk som om, at træerne og fuglene og dyrene er enige om et eller andet. Som om, at de alle sammen synger en eller anden gammel sandhedssang. De ved noget, som vi måske ikke ved.